Det var ikke kun arbejdsgiverne, man sloges mod i fagbevægelsens tidlige år. Af og til var der også interne kampe, blandt andre mellem arbejdsmænd og smede. Smedenes formand, J.A. Hansen, og arbejdsmændenes formand, Lyngsi, var ofte meget uenige om overenskomster og mange andre ting. Og det gik hårdt til, når de skændtes. Lyngsi var nærsynet og havde meget stærke briller, så J.A. Hansen sagde om ham, at Lyngsi er lige så snæver hovedet, som han er nærsynet. Og på en generalforsamling i de samvirkende kaldte han Lyngsi for en chakal. Lyngsi var ikke blidere i sit ordvalg. J.A. Hansen mistede sin ene fod, og Lyngsi kaldte ham for haltefanden. Den personlige uvilje mellem de to mænd havde rod i et modsætningsforhold mellem arbejdsmænd og smede. Men smedene var ikke de eneste, der så ned på arbejdsmændene, fortæller Emanuel Svendsen, der var bødker og senere kom ind i de samvirkende fagforbund, hvor han forhandlede løn for arbejdsmændene. Da jeg selv havde gået og suget på lappen et par måneder som nybagt bødkersvend uden arbejde, fik jeg noget at bestille, men ikke ved faget. Jeg blev arbejdsmand ved noget arbejde på Vesterbro. Jeg skulle spidse pæle til det afstivningsarbejde, der skulle foretages. Egentlig var det tømmerarbejde, men fagstoltheden var stor i de tider, og tømrerne fandt, at DSB's pæle var et for ringe arbejde til dem, og så blev det overladt til arbejdsmænd. Emanuel Svendsen fortæller også, hvordan de faglærte nogle gange havde deres eget skur på arbejdspladserne. Den gamle lavsånd fulgte de faglærte længere, end man havde tænkt. Selv havde jeg haft lidt af giften i blodet, men masser af faglærte havde betydeligt større dosis af denne gift end blodet, end jeg havde haft det, og hos dem holdt det. På arbejdspladsen kunne det manifestere sig ved, at arbejdsmændene havde deres skur, og de faglærte deres, og der var en bred kløft mellem skurene. Konflikterne fortsatte op gennem tiden, også da de ufaglærte begyndte at uddanne sig. I 1979 fik 5 KAD'er, der havde taget et svejsekursus, arbejde på værftet i Frederikshavn. Det fik Metalarbejderforbundet til at kræve kvinderne overført, for nu var de jo faglærte. KAD afviste kravet, men sagen måtte gå hele vejen op gennem systemet til LO's grænseudvalg, som gav kvinderne ret.